Ja, vi står her midt i strøget i Aarhus, og vi skal nu til at spørge folk om, hvad de synes om musikken generelt her i Aarhus. Både kendte, som har boet her i Aarhus eller opvokset, eller som bor her. Så ja, vi skal spørge det første spørgsmål, det er, hvor ofte hører I live musik her i Aarhus? En gang imellem, men det er ikke sådan helt tit. Nej, hvad gør I? Ikke særlig tit. Ja. Hvor ofte hører du live musik i Aarhus? Ret sikkert. Er det koncert eller sådan? Ja, live musik. Ja, jo, Laura, men pænt dreng siger også, de vil gerne have pænt piger. Vi live musik i Aarhus. Aldrig. Okay. Det er live musik i Aarhus. Et par gange i måneden. Sådan. Ja. Hvor ofte hører du live musik i Aarhus? Altså udendørs eller bare i det hele taget? I det hele taget. Ja, det gør nok 5-6 gange om året. Det første det er, hvor hører I live musik i Aarhus? Altså, når I hører noget? Train? Ja. Altså, det kan også godt være sådan noget grøn koncert. Nå! Og Tivoli sådan her i Aarhus. Nå jo, er det rigtigt? Jo, ja. Tivoli og... Ja. Hvor er du henne, når det er? Jeg hører ned på Atlas og Radar og Headquarters. Går efter med, så jeg går på Train, og så er jeg til udendørs koncerter også, så ved musikhuset og i musikhuset også. Ja. Det er nok primært der. Altså, hvem hører I, når I hører live musik i Aarhus? Mest er det Christoffer. Ja. Jeg hører KG og Ja. jeg har også hørt KG med Dina og Juno. Det er sådan lidt forskelligt. Det er jo både udenlandske og internationale. Altså, Danmark. Kan du nævne nogle kunstnere her fra Aarhus, som har rødder i Aarhus? Okay, det er der mange, men det er før I blev født. Det var jo Lars H.U.G. for eksempel, ikke, som startede Cliché, og så er der Knæk til TV2, og der var nogle af de gamle punkbands, og Sidney Sørensen, og alle sådan nogle kommer her fra byen. Det var svært. Det er dig, der kom der. Hvad hedder han nu? William. Nej, det ved jeg ikke. Det må altså også godt være nogen, der bor her nu, hvis du kender sådan, for eksempel Thomas Helmi og sådan noget. Ja, det kan man jo godt. Er Medina ikke også opvokset i Aarhus? Jo. Hun er fra Rigskov. Ja. Så synes du, der burde være flere arrangementer med live musik her i Aarhus? For eksempel her med det sommer. Jeg synes faktisk, de er rigtig, eller der bliver lavet rigtig godt. Der er også noget, altså en spotfestival med Northside, det synes jeg er ret stort, det er i Aarhus. Og ellers er der jo alle de der sommerchill-out-arrangementer, så det synes jeg, der er egentlig ret meget. Selvfølgelig er det fedt, at der kommer mere. Jeg synes faktisk, Aarhus er ret godt med på det, når det gælder arrangementer. Der er jo nærmest hver uge, der er der noget musik et eller andet sted. Ja. Det spiller lidt en gang. Ja. You look at me